Velkommen til Beerstores fra Beerstore Brewhouse. Det her det er mine 5 bedste tips til en bedre effektivitet. Husk, hvis du godt kan lide videoen, så skal du lige trykke like og subscribe hernede i hjørnet. Så hjælper du kanalen, og du gør mig rigtig glad, og du får de nyeste videoer direkte i dit YouTube feed også. Og husk også at følge mig på Facebook og Instagram. Hvis du lige hænger ved til slut i den her video her, så får du lige et 6. tip. Men det her, det er altså mine 5 bedste tips til en bedre mæskeeffektivitet. Så det her, der foregår i selve mæskningen. Det første, det er simpelthen at få lavet en god valsning af din malt. Og tommelfingerreglen, ja, du kan faktisk se en video. Hvis du kigger ned i beskrivelsen, så har jeg linket til en video, hvor mine bedste tips til valsning de er. Men altså kan jeg lige hurtigt sige, at det handler om at få knækket malten i 3 lige store dele, uden at ødelægge skallerne fra selve byggen. Cirka en kreditkort størrelses afstand mellem rullerne, og så gør det langsomt. Der må ikke komme for meget mel, fordi det er også noget, der kan give en stock mash. Grunden til, at vi valser, det er jo fordi, vi gerne vil have knækket malten, så enzymerne de har adgang til stivelsen, som den så kan nedbryde til forgærbart sukker. Så vi vil gerne have det så fint som muligt, men der må ikke komme mel, fordi det giver en stock mash. Så det er en balancegang, så prøv det her med en kreditkortstørrelses afstand til at starte med, og så kan man justere ud fra det. Og så gør det langsomt. Tip nummer 2, det er pH-værdier. pH-værdien skal ligge mellem 5,2 til 5,6. Og det skal den, fordi at det er der, enzymerne de har det bedst, så de har de bedste betingelser for at nedbryde stivelsen til forgærbart sukker. Det kan man gøre på flere måder. Mælkesyre det kan nedsætte pH-værdien, og man kan også få noget malt, som allerede er gjort surt, så man bare kan inkorporere det i sin opskrift, og det kan program som Brewfather regne ud. Jeg bruger også Brewfather til at regne ud, hvor meget mælkesyre jeg skal putte i. Hvis pH-værdien faktisk bliver for lav, så kan man tilsætte lidt bagepulver for at få den op igen. Det er nu meget, meget sjældent. Det er som regel, at den er lidt for høj. Men der er faktisk også tit, hvor den passer. Fordi at hvis man bruger lidt specialmalte og lidt mørkere malte, så gør de automatisk mæsken lidt mere sur. Og urten lidt mere sur. Så. Men prøv at få styr på pH-værdien, fordi det hjælper altså effektiviteten ret meget. Noget af det, som faktisk hjælper allermest, det er første kvarter, måske den første halve time, afhængig af, hvor lang tid man mæsker. Hvis man kun mæsker en halv time, jamen, så skal det kun være det første kvarter, hvor man rører rigtig godt rundt. Der må ikke være nogen kanaler ned igennem malten, ned igennem mæsken, og der må ikke være nogen klumper i det. Det skal vi simpelthen have nedbrudt. Så derfor så skal der røres rundt rigtig meget i starten, i hvert fald det første kvarter, for simpelthen hele tiden at få lettet, så det falder sammen, og vi får det hele gjort rigtig godt vådt, og vi får ødelagt alle de her klumper, der kan være i. Det betyder rigtig meget for aktiviteten. Men der skal også være nok vand. Hvis man læser How to Brew af John Palmer, som er en rigtig god bog at lære om brygningen på, så skriver de, at han skal være mellem 2 liter til 4 liter per kilo malt. Og det er sådan et rimeligt sweet spot. Jeg kører altid med 3 liter, fordi at, ja, og plus jeg lige fylder op for lidt dead space i mit bryganlæg. Så derfor så bliver den bliver omkring 3,5 liter per kilo i mit bryganlæg. Og det er ret vigtigt, at urten ikke bliver for tynd, fordi så er der simpelthen koncentrationen af enzymer bliver for lav, og så enzymerne de virker på den måde, at de tilfældigt støder ind i noget stivelse, og så klipper de noget forgærbart sukker af. Og det siger sig selv, hvis den her urt den er for tynd, jamen så er koncentrationen af enzymer lav, og sådan set også af sukkeren, så går der længere tid, før de møder hinanden. Omvendt, hvis det hele er for tykt, så kan det hele gå lidt for langsomt. Sukkerkoncentrationen kan faktisk også godt hæmme enzymerne lidt. Så det er sådan en balancegang. Så i stedet med 2 og 4 liter, og gerne lidt til den høje side, det er en god idé.
Yes, det var nummer 4. Så nummer 5, det er brug risskaller. Jeg bruger altid risskaller. Det giver simpelthen bare en bedre gennemløb igennem ens misk. Og jo mere vand vi kan få igennem, jo mere urt vi kan få igennem hele tiden, jo mere får vi skyllet ud, jo mere er enzymen i kontakt med stivelsen, jo bedre bliver vores effektivitet. Det betyder også, at man måske kan give altså lige valse en lille smule finere, end man ellers ville kunne. Ja, så det er bare et godt tip. Det koster ingenting. De afgiver ikke noget smag. Det har jeg testet ved simpelthen at putte det i varmt vand og lade det køle og smage det. Det smager ikke noget. Og det forhindrer selvfølgelig også en stock mash, som kan være rigtig træls at få. Så der er faktisk ingen grund til ikke at bruge det. Det hjælper kun på alle parametre. Så det var simpelthen mine 5 bedste tips. Jeg har et 6. tip. Det er, når vi skal sparge, så gør det ved en relativt høj temperatur. Gør det ved en 80 grader. Hvis man tænker på, at det sukker, der er i, er jo klistret, ligesom honning. Og det er noget nemmere at få skyllet din honning væk med meget varmt vand i forhold til koldt vand. Så det betyder altså lidt. Så omkring 80 grader, og man skal ikke være bange for, at 80 grader det udtrækker tanniner. Det gør det kun, hvis pH-værdien ikke stemmer. Det kunne være et lille ekstra tip, hvis man gerne vil have effektiviteten op. Det er sparge med lidt højere temperatur, omkring de 80 grader. Men det var altså mine 5 bedste tips. Husk lige, hvis du hænger med til slut, så kommer der 2 videoer herop, som YouTube foreslår, du skal se. Og ellers vil jeg blive rigtig glad, hvis du lige følger mig hernede ved at trykke like og subscribe. Så får du den nyeste video i YouTube feed, og du hjælper også kanalen. Du kan selvfølgelig også finde mig på Facebook og Instagram. Og har du nogle spørgsmål, så skriv dem ned i kommentarerne. Eller find mig på Facebook og Instagram. Og ellers er det bare at have glædelig bryg derude.